Hun har lige fundet et hul i hegnen, som hun er til at benytte sig af. Først lige der. Nej, Kirsten. Nej, sagde han. For helvede, jeg har lige sat hegn op om på den anden side, for du skal stikke af. Så skal du sgu da ikke stikke af igen, man, de lille bums. Jamen, det er forkert. Du skal ikke derind. Det er noget mærkeligt noget. Hvorfor skal du til det? Hvorfor skal du til at spørge nu? Hun bliver jo ked af hende. Du forsøger virkelig at flytte frem af din lille lort. Det er vi altså ikke klar til. Vi er ikke. Jeg er altså ikke klar til, at du skal flygte. Hvad? Giv det være. Kom så. Fuck her. Fuck her. Det er en vej der. Rup. Afsted med dig. Afsted med dig, Rup. Afsted med dig, vil jeg sige. Afsted med dig. Kan du så komme afsted? Kan du så komme afsted? Afsted med dig. Afsted med dig. Giv dig sagt. Ja. Møj, unge. Hvis hun først opdager det et sted, så er det bare et spørgsmål om tid, så hun opdager det flere steder. Hvorfor skal dyr forsøge at flygte? Hun har fundet svaghed i hegnet. Det var ikke meningen. Og sådan en, den glemmer hun ikke lige umiddelbart. Jeg kan heller ikke trykke den sammen. Jeg kan selvfølgelig prøve noget med noget stoltråd. Og så lave et kryds ind i firkanten. Så ser man, jeg kan få det til at fungere. Det er nok nødt til at være de nærliggende. Så jeg skal til at holde øje med, hvor hun går og finder huller. Og hvor hun vil finde på at stikke af fra. Det var sgu da meget frustrerende. Møg dyr. Hun er så sød, når hun er først ordentligt. Sådan er det ikke sådan alle børn, Brian? Jo, det er det. Men det siger vi ikke til nogen. Nå, luk.